de skulle have, men de spurgte ned, om du havde tørt på det. Det sagde ja til. Jeg tror, de er vant til at spørge om det. Ja, det kan godt være. Hej, hej. Nå, sengetøj. Ja. Tak. Hvad er det med? Hvad du klæder? Hvad du klæder? Benene og armene, hvordan kan det nu være? Har du lige været ude? Ja. Har du lige været ude? Hej. Står det helt alene? Så går lige ved siden af. Så siger jeg, kan du vinke til os? Så Hun tager sit arbejde op på Rollen. men det er ikke. Åh nej, hun bløder. Nå, så hun rører ved sine fingre der. Så se der. Ture tager mig så. Nu græder hun også. Hun også til at græde bare. Ja, nå, kom du til. Der var også en diskussion forleden dag med den morgenreaktion omkring den telefonbøl. Ja, den telefonbøl. Det er så gamle, de telefonbøl. Og der står en anden under vores navn, eller vores nummer også. Ja, ja. Vi havde ikke. Det græder. Det gør. Du kunne sætte flag over i lavkagen. Skål, Katja. Kom. Ja. Jeg gør det. Skal du have gammel dansk? En kasse i min bord. Per, jeg tror, hvis der er Katja, hun har lært at sige skål nu. Kan vi sige Katja? Men det kan godt være, at der er en anden smart. Så stod der gravsko og andre biler, ikke? Hun Så tænkte sigter sig af, som hun ønsker sig, og dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra vuggestuen går. Morten, du skulle hellere tage at synge med. Hvad skal du det der, Per? Sandra eller Katja? Kan Sandra så rive i den her? Skal jeg sætte den helt til? Træk her. Træk her. Er de jo en skål? Se ham her. Ja, endnu vil gøre det sådan noget. Ja, det er godt.
Kom så giv mig den. Skal jeg hjælpe dig med båndet, så kan du pakke resten af. Fordi det er til... Ej, det er flot, ikke? Nej, du skal ikke have det. Ja, så skal jeg tage det, når den sker. Sådan. Tillykke med fødselsdagen. Jeg får du ved hende kan. Og de kan bruge med ikke, så kan jeg sgu også godt få dem. Det er heller ikke din afdeling. Nej, jeg skal lige klart kan finde. Det har vi forgæves forsøgt på vores egen konto. Det skal være udmærket. Er der procenter, hvis man ikke siger det? Hej. Jeg tror, det kan lide det, Per. Også når man kører lidt hurtigere. Nu det skal. Så stopper vi. Og så er vi ude. Morten! Helt ude på langfra. Man kan godt ændre en del på det skræt, og det er rigtigt nok, at de gamle 78'er ikke er til at holde ud af høre på. Men det er også fordi, de bliver afsløret med udstyr, som er dårligt.